Hej og velkommen. Gå ind på spreadshirt.dk og se fede merchandise. Og gå ind på mine andre sociale medier på Instagram, Facebook, Twitter og se andre fede videoer inde på TikTok. Til vi ses igen. Hej hej. Og velkommen herinde på Wicked Mantis. Husk at like og subscribe, så du kan blive en del af Mantis Crew. Og i dag skal vi snakke om Star Trek, det officielle Starship Collection. Og det er selvfølgelig hæfte 3, som I godt kan se ude i en lille hjørne heroppe. Og denne gang har jeg købt Klingon Bird of Prey. Så alt er stillet op her, som I godt kan se, det her er hæftet, som vi går i gang altid med, som det første, og modellen. Så det glæder jeg mig til at se nærmere til, så lad os ikke spille tid. Og så kommer vi så til selve magasinet, og som I kan se her, er et rigtig fint start, og den er lavet, den hedder din Barrel klasse. Og den er udgivet, eller sat i luften, 23 århundrede century. Og længde, den har 139 meter. Okay. Og nummer af dæk har den 6 styks. Hold op. Jeg er ikke så stor, sådan på den måde. Og jeg glemte sidst at fortælle jer, at det er sådan, man sætter modellen på dens base. Og på dens, ja i hvert fald på dens... ja, fast sådan at man kan se at den skal sidde bagpå og klikkes først i rumpetten. Og her er der lidt forskellige indægt af hvad der indeholder i den her side og sådan specifikationer den kan køre. Det er en operation af Klingon Defense Force står der her. Og klasse Barrel har jeg sagt før og længde, ja, og det samme som sidst. Og hvor mange mandskaber der kan være i den her klasse skib, 36, og top, den højeste fart, den kan op på warp 9, warp 9. Og våben, to phaser, disruptor cannons, og en photon torpedo launcher. Ja. Og går vi lige her. Og det jeg faktisk så vil have fat i senere hen, det er faktisk en mappe til de her magasiner på et tidspunkt. Ja. Så kommer vi til næste. Jeg tror det er fra Star Trek 4. The Voyage Home, hvor de rejser tilbage i tiden. Captain Kirk og Spock og alle dem, de sidder i den der efter deres skib er gået i stykker. Og så rejser tilbage i tiden, for der kom en ting, der vil udrydde menneskeheden, hvis de ikke har naturen i orden, hvis I forstår, og hvis I har set den, så ved I, hvad jeg mener. Ikke for meget spoiler, men det er en gammel film, så men dem der interesserer sig for Star Trek, de kan glæde sig til at se den. Her har vi også lidt herfra fra Vulcan, tror jeg det er, hvor de har, kommer tilbage til Vulcan, hvor de har Spock tilbage. Ja, og her er der lidt forskellige scener fra film og serier. Her er der også fra filmen af, hvor de kommer op og diskuterer lidt, at nu har de fundet Enterprise, og de kæmper imod, og sådan lidt af hver. Så har vi lidt data feed her. Rigtig, rigtig fed. Og her har vi positionen af vingen. Jeg tror det er The Cloak, hvor den kan gøre sig usynlig. Eller i hvert fald angrebsposition. Og det her det er fartposition.
normal flyveposition, og det her det er angrebsposition, tror jeg det er. Man kan læse lidt her, hvad de forskellige ting gør, når de har de forskellige positioner. I kan selvfølgelig trykke på pause, eller tage screenshot, eller forskellige ting, som I har lyst til, så I kan læse lidt mere om det. Og så har vi scenen fra, jeg tror det er fra toren. Nej, det er fra treeren, eller toren. Jeg ved ikke helt, men de står og kæmper, hvor faktisk Enterprise bliver destrueret, og så overtager de vist skibet der, eller sådan noget. Eller i hvert fald Bird of Prey skibet der. Og så har vi hele overview, top og ned, hvor vi ser, at den har sådan nogle lidt ørne vinger her, mønster, og det, man kan se, at den er lidt slidt. Her har vi fra siden. Her kan man også trykke på pause og læse, hvad de forskellige kanoner er, og broen, som de sidder på, og jamen, jeg er velkommen til at trykke på pause og læse det. Og hvad de forskellige våben og sådan forskellige ting. Her har vi min yndlingsside også. Designen af Bird of Prey, som hvordan den vil have set ud, og ændringen på tv-serien. De laver meget ændring fra tv-serien den første Star Trek til de her versioner. Så i den gamle version har de lavet designen lidt anderledes, hvor de flyver og sådan ting. Design har de faktisk taget lidt fra Vulcan. Og lidt fra de andre serier, og så blandt dem lidt sammen, så det blev til den design. Rigtig, rigtig cool. Man kan også huske, at hvordan Klingons skib så ud førhen. I den gamle tv-serie kunne man se her. Jeg så designet ud i det originale serie, og det er den opdaterede version af det. Hvis man kan læse, så er det faktisk lidt forskellige design i øren. Og her har vi også en øren, men lidt mere aggressiv måde også. Og det er fra første film. Det var også en af de tidligere versioner, eller andre modeller, kan man sige. Og her har man simpelthen, hvad for nogle fingerposition, der er der. Rigtig, rigtig cool. Og så har vi, hvor de filmer modellen, eller den originale, rigtig store, kæmpe model, klar til at filme til selve Star Trek 1'eren, 2'eren, tror jeg også, den har været med, og 3'eren og 4'eren. Så, og så også andre tv-serier. Og her ser vi så, hvordan de har gjort det. Her er der også lidt scener fra Deep Space Nine-serien, hvor de også er der. Og ja, rigtig, rigtig cool. Men jeg ved ikke rigtig, hvem der har. Jeg ved ikke, om det er Andy Probert, der har lavet designen. Så, men lad os gå videre. Så har vi sidste side her, hvor vi ser on screen her fra selve filmen. Hvor de flyver til rejse tilbage i tiden og skal restore eller genoprette jordens naturlige balance. Og så der kan man sige, at der kommer noget, der får dem til at huske, okay, vi skal have naturen og tilbage og sådan nogle ting. Her har vi trivia, så det er forskellige, I kan læse om. Og lidt her. Nej, rigtig, rigtig. Og første gang, den udkom, den der Bird of Prey, den kom i Star Trek The Search for Spock. Og tv-seriens, hvor den har dukket op, det er Star Trek The Next Generation og Star Trek Deep Space Nine. Og det er faktisk designet af Nilo Roddis og Bill George. Nej, den er rigtig fed. Og selvfølgelig har de også været med i Star Trek The Voyage Home og Star Trek Next Generation A Matter of Honor. Så hvis I har lyst til at se de specielle scener, hvor de har været også med, så synes jeg, I skulle tjekke den ud. Og jeg glæder mig helt vildt til den næste hæfte.
Næste gang kommer Enterprise NX01, som er første Enterprise blev sendt som et rumskib, ja, fra den første tv-serie, eller ikke første tv-serie, men baseret på den første historie af den første skib, der blev sendt op, som sammen med 100 år før Kirk, og ja, der er Archer og T'Pol og sådan forskellige crew og forskellige ting. Så baggrunden, rigtig, rigtig fed baggrund med Bird of Prey, rigtig, rigtig sej. Så lad os komme videre til selve modellen. Her har vi så modellen, og her har vi så forsiden, forsiden, bagsiden, den anden side og under bunden. Så lad os åbne den og se, hvad vi kan forvente af den her model. Det sidder rigtig godt fast. Jeg skal lige passe på her. Sådan. Hold da. Modellen. Og holderen til at holde skibet. Og basen. Som jeg kan se her. Der står Klingon Bird of Prey. Så et serienummer den har, og det var selvfølgelig hård plastik, eller rettere sagt nærmest som marmoragtigt, og så er der stof nedenunder. Ja, og det skal selvfølgelig sættes. Her er det lidt anderledes, her er der en lidt mere ude i kanten, den skal sidde på. Så ja, jeg kan lige vise jer, den skal sidde her. Så. Og som sidst, er det faktisk ikke ny. Jeg købte den vist brugt af en, der havde den. Så, men det ser ellers rigtig stabil ud og ikke for meget slidt. Så, nice. Så, lad os gå i gang med modellen. Og her har vi så modellen. Og virkelig, virkelig nice. Jeg skal lige se lidt tættere på, hvis vi kan det. Detaljerne er rigtig, rigtig nice. Hold op. Jeg ved ikke, om man kan se det. Nej, der er ikke så meget detaljer i hullet der. Det her, det er plastik. Og vingerne, det er metal. Diecast. Rigtig, rigtig fedt. Det her har vi sådan nogle vinduer og rigtig, rigtig fedt. Og ude siden, ude i vingen, der er lidt sådan nogle det her plastik, så man skal virkelig passe på, at de knækker. Og bunden, hold op, total fedt. Og så er der lidt, man kan også se, at den er blevet brugt i kamp og alt muligt, men den næsten som om den er helt ny, for den er ikke helt ligner, som om den har brugt rigtig længe. Og her har vi bunden her, røde farvede røde vinger, rigtig nice. Og her er der lidt slidmærker og sådan nogle ting, som den har været igennem. Og man kan selvfølgelig ikke vippe med den her model. Det er jo bare en, det kan være, at de udgiver en scene, hvor der er en, hvor der er kampposition og sådan ting. Rigtig, rigtig nice. Ikke så mange detaljer, men det er, hvad det er. Så rigtig, rigtig fed. Jeg synes, at den her model er nice. Bird of Prey. Bevrel mod Class, tror jeg nok, det var den her. Og så skal den jo sættes på bagsiden af siden her. Det er sådan her. Den sidder rigtig, rigtig fast. Det er dejligt at vide. Sådan. Så. Og den holder jo selvfølgelig ved rumpetten ved hullerne derinde, så,
og den sidder faktisk rigtig stram, så det er faktisk meget sikkert. Så det er jeg glad for. Rigtig, rigtig glad for. Så lad os lige have en 360 graders rundvisning af den. Så viser jeg lige 360 grader vinkel. Rigtig, rigtig sej. Hold op. Det er virkelig, virkelig cool. Der er ikke noget minus, synes jeg ikke. Alt er der, som det skal være. Men jeg synes, vi skal lave en lille comparison med et andet model ved siden af. Og her har vi så Enterprise NCC 1701, som også var med i Search for Spock. Og så den første motion picture. Og træerne også lige slutningen der, starten der. De kæmper. Det er rigtig, rigtig cool. De har sådan okay samme størrelse. Jeg vil nok sige, den har mere bredde. Og jamen, det er helt vildt fedt. Altså man kan lave sådan en, sådan en lille diorama, hvor de kæmper imod hinanden. Rigtig, rigtig fedt. Og jeg er stort anbefalet for Star Trek samlere at skaffe sådan nogle fede, seje modeller i fremtiden. Så ja, virkelig, virkelig nice. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så den her anmeldelse af Star Trek, det officielle Starship Collection, hæfte 3. Og jeg må sige, klart anbefalt. Jeg elsker faktisk Klingon Bird of Prey designet, og selve modellen er total notch up, og jamen, jeg ved snart ikke, hvad jeg skal sige, men der kunne have været lidt mere detaljer eller sådan nogle ting, men jeg vil klart anbefale det, og nu skulle solen skinner lige ind i det. Men tak fordi I så med, jeg håber I kunne lide det, så giv et like og subscribe, så du kan blive del af Wicked Magic Crew, til vi næste gang ses, hvor vi skal se nærmere på Star Trek Enterprise NX-01. Til vi ses. Hej hej, folken.